her i Hvidebæk, der har vi stillet det lidt pænt op, og der er kommet så mange nye varer, så jeg kan anbefale at komme til eftersyn. Det er der, hvor snushane næsen den skal bruges, hvor I lige kan gå og kigge lidt, er der bare noget, som jeg ikke kan leve uden. I Hvidebæk, der er det jo sådan, at kataloget det er ret spraglet, så der er både værktøj, der er gryder, potter, pander, der er legetøj, der er til haven, der er til indenfor, og alt muligt spændende mellem himmel og jord. Godt lige vil jeg fortælle dig lidt om, det er den her katalog nummer 164, og den er faktisk ny her, og det er en Macam Tools svejser. Der er lidt forskellige tilbehør med, blandt andet en skærm og en og sådan lidt, så jeg synes, det skulle gå ind og kigge på den lige. Der er nogle gode billeder af den, så gå ind. Så er der altså knivslet, dem vil jeg også godt slå lidt på. Der er nemlig rigtig mange forskellige slags. Jeg har gået her katalog nummer 238, som er på lejefod. Der er knivslet her som kasse. Der er sådan en her med bøgetræskolder. Og så er der faktisk 245 sådan en knivsæt på sådan en magnetblok. Det er lidt smart. Katalog nummer 253, det er faktisk det, vi kalder det store mursæt. Der er skiftet lidt ud, så det her mursæt, det er lidt anderledes end det, vi plejer. Jeg har taget nogle gode billeder til dig, så du kan se, hvad er det egentlig, at det indeholder. Som sagt, det store mursæt, nu på 30 dele. Højtryktransfer og kompressor igen. Det er helt vildt, og der er nogle forskellige størrelser. Igen i Vestjylland. Småt er godt, stort er gjort. Vi ses inde på auktionen. Hej hej.